สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาบอกแกวกแล้วจ้าพากันมาเที่ยวสวนสัตว์กับปูกับยาเนาะฝรั่งหน่อยไปแล้วเที่ยวสวนสัตว์กันโอ้โหนี่อะไรกันดูสิตัวอีกนะไงครับแต่ทุกคนมีตัวผู้ยางวุ้นไอ้ดูสิกูอินจีนเอ๊ะจะให้ลูกให้ได้อีกปังJeg tror, jeg shoot til noget nu. Jeg ved ikke, hvad det vil. Aften med. 2 mum. Åh. Og holder øje til os. Den løb så om på den anden side, de er også fordi hun er ny. Og hun går separat. Der kommer en ny. Der skal gå lidt tid. Og fået en navn på sydafrikanske søbjørn. Jeg hedder Heidi, og jeg håber alle sammen kan høre mig. Det er altså de søbjørn, de har i anlægget. Og træningen er så lidt speciel lige nu, fordi at det er som sagt paringstid, så de vælger nogle gange selv, om de har lyst til at deltage eller ej. Ligesom med Bruno her, han har andre ting at tænke på. Han har andre ting at tænke på, så han tænker overhovedet hverken på træning eller på foder. Det er faktisk næsten i gang, vi skulle lave deres sundhedstjek. Så er det altså lidt farligt, fordi søbjørn, de glemmer simpelthen at trække vejret under bedøvelsen, så det kan godt være lidt halvfarligt. Så derfor er det så dejligt, at vi kan gøre det her, mens vi træner. En anden ting, vi får ud af træningen, det er også, at vi får lov til at holde i rigtig god form. Så vi nok... Nej, vi har damer på tankerne. Nej, okay. Nå, men til sidst, så kan jeg fortælle om, hvorfor det er, at vi er ved med at kalde det for en søbjørn. Hvis der er nogen af jer, der ikke har været herude før, så er vi den eneste danske zoologiske have, der har sydafrikanske søbjørn, hvor at i andre parker, der har de ofte søløver. Forskellen er, at søløverne kommer fra Californien af, hvor de her kommer fra Sydafrika. Jeg har lidt mere pels, end søløverne har. Og så er søbjørnen en lille smule mindre i størrelsen end søløverne. Jeg vil prøve at lade jer nyde resten af den træning, der er med Sofie og Goela her. Og jeg skal huske at sige, kl. 12:30, der har vi en tigerpis og en kvælerslange ude. Om vi går med fuglestue, så det er udenfor i dag, tænker jeg. Det er under tårnet til højre. Det er det spis. Ja, det er den der, det spiser. Jeg tror, den er... Hvad er det for nogen? Hvad er de? Det er små dyr. Hov! Ej, det er løb. Jeg vil godt sidde her. Er den sød? Stå her. Sid her. Sid på numsen. Ja. Det ligner hårdt. Kan du se hende? Kom her, klar, klart. Det er Jinjo, så. Jinjo. Ja, bare gå. Bare fremad. Er det så? Det er okay. Se der.
Se Jakob lidt kører. Den der... Kan I sætte herovre ved jakkerne? Se der, Nikolaj, det her der er op også. Nu kan talk til. Er det alpaka, det her? Det er nu, Jacob. Jeg kan ikke forestille på. Jeg var ikke helt klar over det. Men det er rigtigt, René, den der, du så der med, det er en stor lille. Den hænger en meget til løb, hvor det ser specielt ud. Det er en gul slange, og den der slange. Kiksen här, det står en kurskap in pass, det är inte det, tack. Jag har kurskap i liv. Se, de bevæger sig nu. Ja, det kan jo også spises. Det er nogle grimme kale. Nikolaj, du skal ikke stikke fingre i, ikke? Hun kan bitte den. Jakob. Hej. Jakob. Hej. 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 Hej først. Hej. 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 Her. Ja, skal du have den? Skal have den? Nikolaj. Vil du prøve den der? Efter ham. Ikke kort, men så på. Hva? Må vi ikke? Så Jakob. Ja, så er det stop. Så Jakob, Nikolaj.
det kan se, hvad står der de her? Humboldt-pingvin. Se den her stå og kigge på. Ja, det er rigtigt. Nogle De har sådan pingvin. et tykt net. Hvad så, Jacob? Prøv at gå ned, når jeg kigger på de der pingviner der. Hoppe! Giraffer! Sådan, ja. Orden, Nikolaj. Så skal jeg også gå ud og vaske fingre. Ikke tør på tøj. Flad hop. Ja, flad hop. Så bruger vi den her vej. Nikolaj og Jacob. Det er en der på grunden. Kommer to. Gå efter dem, gå efter dem. Hvor er far hen? Den vej. Godt far. Kommer! Gå efter ham, gå efter ham. Det er godt, hva'? Ja. Nej, den vej, skat. Ud den vej. Ja? Jeg tror bare, I to I stikker det op. Er du helt op? Tak. Ja. Tak for at vise når sådan siger noget så. Det gør det jo sammen med de andre. Må se, stå og lave noget. Foran os. Det er heller ikke noget at se på. Fy. Det er en af de to nye store, der har stukket af. Giraffen er Det er truet. helt fordi, jeg tænkte på, at der stod Trusen, den er ikke truet. Tusser. Den er hans egen. den er derovre. Du skal sådan en western show. Hvad? Nej, vi kan hakke med det der. Ja. Næg der. Og så vil kigge hvad? Køy. Det er kun ikke ret op med det der. Den er jo nej. Jeg kan huske også, at vi var i Sverige en gang, hvor vi var inde i et sted, hvor der var nogle astruser. Den rendte frem og tilbage langt hegnen hele dagen, ligesom de to der. En tur mere. Det er helt en ryg. Jakob. Oh, bye bye. Hej. Sådan er Nicolai. Det er lidt langsomt. Mm. Hvad vil jeg sige?
Zeit, du. Steht hin, wer? Die Sohlen. Ja. Oh, ja, genau. Åh, også med dig.